Så let kan det være at skifte hængslet på et køleskab. Sikkerhed først. Afbryd strømmen. Dørhængslerne sidder i bunden og i toppen på et køleskab. Løsn skruerne og løft toppladen af. Løsn skruerne på hængslet i toppen og fjern hængslet. Løft døren af og sæt den til side. Løsn skruerne til hængslet i bunden og fjern det defekte hængsel. Monter det nye hængsel og spænd skruerne til. Monter døren på hængslet i bunden og luk døren. Monter hængslet i toppen og spænd skruerne. Monter toppladen og spænd skruerne. Så let kan det være at skifte hængslerne på et køleskab. Køb hængslerne her. Vi er specialister i reservedele til hvidevarer, støvsugerposer og andet tilbehør. Med dag-til-dag levering og E-mærket for din sikkerhed.